Og skal man blive godt med noget fjernsyn. Og måske lige en stykke chokolade til. Skal der komme an med det? Nå. Start med at se den 3 og hvor er den der. Altså kom der. Det var det lige godt. Så kom der med det. Jeg tror det er pegefjern til. Jeg træer, hvor den er hen. Jo, det er der. Kom så. Om det er der. Tante. Og så tv. Og tror du træer, så skulle den gerne komme. Det er da helt åndssvagt. Okay, så tror vi. Tand. Og så 3. Kom da. Det var da helt vildt. Ej, mand. Jeg skal så lave. Jeg kan spille min guitar. Den er altid dejlig. You say, babe, you wasn't born in USA, yeah, babe. Jeg kan aldrig huske. Jeg tror det er noget i. Sådan, hvor er den er? Hvor er filmmanden henne? Hvor er ham der filmer mit program? Han er heller. Folk er her, når man har brug for. Ja, jamen simpelthen. Jeg skal så lave. Nå, jeg skal så lave. Telefon. Altså, der var. Hvor er den? Der. Ja, hallo? Jeg kommer. Nå, ja, hvor var panten? Prøv vi med i det? Jeg har noget vaskemiddel og sådan noget. Nå, jeg skal ud til gutter og drikke. Dansk ven. Går væk. Så dreng! Så skal der dræbe! Så er de øl der! Hvad nu? Nå, her har I mig. Jeg har noget vin og noget bajer med her. Jeg har en overraskelse. Jeg har rigtig sådan en overraskelse. Jeg har dansk vand med citro. Hvad siger jeg så, dreng? Det er, når man bliver stiv af. Jeg tager lige sådan en shot her. Smart hæsligt. Det er 5 dage for gammel. Koldt. Skal vi ikke gå hjem til dig? Jo, det kan jeg formelt godt. Jeg tager lige bajer med i, så. Ja. Så skal der drikkes, min dreng. Du får elske det. Jeg starter med en mojito. Pepsi Max, sælger vi jo alt med i. Så tager jeg lige den her. Ja, det var i år. Okay, måske skulle vi starte den. Hvad er det for en fejl? Hvad laver den her? Jeg ved ikke. Så ulukket. Kaster du op? Ja. Nej. Han er ulukket. Vi skal gemme den fra os. Ej, Bailey! Jeg elsker det. Hey, Bailey, det er min! Nå, hej! Tag nu de dansbånd! Nej! Jeg kunne godt høre dig! Nej!
hente det ned i min mouse. Du skynd dig. Frederik nu. Er det mavsæk? Du har den bag. Så tager vi en Tuborg Classic. Nej. Slap nu af. Jeg kan godt høre dig. Og vi kan også tage en dåse øl. Jeg kan altså også godt høre, at du åbner. Er det første gang, du får alkohol? Anden gang. Er det et danskvand, der var det første? Ja. Det bliver man skråt af. Ej. Jeg tager lige ice. Den til noget god. Den er for gammel. Oha. Den er for gammel. Det er lyd ligesom noget jeg kan bruge. Den er for gammel. Det er derfor. Altid. Nå, jeg vil have en sprøjteflødeskum. Ha! Nu får du en. Det er også for gammel. Ja. Ja. Nej, 50 øl. Det er for gammelt. 2008. Og 2009. Pæs, jeg troede, jeg kunne snyde dig. Okay, lige nu. Du skal ryste den først. Jeg sagde jo, du var for gammel. Ja, jeg ryster lige. Den der er streng. Det er godt. Jeg prøver lige hernede i tallerkenen. Nej, det er da fint. For mor serverer vi gamle dage. Det smager blod, som jeg har regnet mig.